Af for helvede af hund. Hvor er mor henne? Hvor fanden er hun henne? Hvor fanden er mor henne? Nå, her var hun. Nå, hej skat. Har du skidt af? Har du puklet af? Jeg har ikke så forkølet. Og det var træk. Skal jeg lave noget te eller noget? For helvede, du var forbi min hånd. Hvorfor har jeg ondt i min hånd? Det er 100 år, hvor det er svært at sige.